Hej så alle sammen. I dag vil jeg vise jer, hvordan man laver kakao med hvad nu hedder flødeskum. Det skal jeg nok vise dig. Prøv lige vent, jeg skal lige finde tingene. Først, der skal man bruge sådan noget Nesquik her. Se der. Lige der. Og så en masse sukker der. Sådan noget skal du bruge først. Og så skal du bruge sådan en her. Eller du kan også selv lave det. Det er med piskefløde, og så du kan gå ind på hvad er det nu det hedder? Du kan gå ind på dr.dk, så kan du søge på lave flødeskum, og så kan man lave sådan noget her, præcis det her. Og så skal du bruge et glas. Og så skal du bruge et glas og noget mælk. Og det er faktisk lige meget, hvad for noget mælk du bruger. Det er fuldstændig lige meget. Godt, lad os komme i gang. Først så tager du glasset her. Stiller lige alt til side her. Først så tager du glasset sådan der. Så, hvad nu det hedder, for at blande det her rigtig godt sammen. Vi skal lige bruge en ske. Så tager du den her med at putte hernede i. Kun cirka 3 af sådan nogle her. Cirka. 1, 2, 3. Så pakker du det sammen. Nej, det skal du ikke. Så sætter du det bare herover. Så er elastikket. Så tager du mælken her. Og så hælder du det i. Sådan her. Hælder du det i. Fordi så mens du hælder, så bliver det blandet. Så. Og så venter vi lige lidt, men så skal jeg bare lige suse ned lidt. Det tager 30 sekunder eller sådan noget, så må det være. Så har vi i hvert fald ikke brug for mælken mere. Så skal vi lige vente lidt. Sådan der. Så drejer vi rundt helt op i toppen, fordi det er deroppe, det ligger. Så snurrer vi rundt. Også helt ned i bunden, fordi det dernede det ligger. Så det er dernede alt chokoen ligger. Så skal vi lige kigge. Så der skal en. Så tager du det her. Så har vi lige op sådan der, og så hernede også. Og så tager du den her, og så sprøjter du ned i det. Så er der kakao. Så har du kakaoen med skummen, og hvis du ikke kan lide skum, altså det her som er færdiglavet, så tager du bare med piskefløde eller sådan noget. Så tager du den her ske igen, og så du tør den lige, fordi den har været nede i munden på dig. Så hvis du er rigtig glad for det her Nesquik, så drysser du det lige så stille på her. Så skal jeg lige se. Det er kakao med flødeskum og så lige lidt krymmel på. Ja. Skal vi sige 500 kalorien. 100 kalorien. Så laver jeg det i et så laver jeg i det største glas, jeg nogensinde har. Det største glas, jeg har. Skal vi se det? Godt. Hej hej.